Et firma rejser $76 millioner og køber Ethereum. Er det her starten på en ny bølge af institutionelle ETH treasuries? Spørgsmålstegn. Så vi kigger ind i det i den her video, kigger ind i artiklen, som vi har på skærmen her, og så deler vi kort en opdatering på dagens memecoin. Artiklen er skrevet senest opdateret den 16. oktober og skrevet til Tanzil Akhtar. Mit navn er Michael Plysek. Velkommen til den her kanal, som er nyheder omkring kryptovaluta og på dansk. Jeg blev kontaktet af firmaet bag det her sponsorerede samarbejde, fordi jeg har drevet min egen kanal, som hedder Kryptokanalen, igennem de seneste 3 år med 1-3 videoer om ugen. Og firmaet bag kunne godt lide det, jeg lavede, og spurgte, om jeg ville hjælpe dem med at starte den her kanal op og tale om kryptonyheder på dansk ud fra artikler af, og så opdatere på memecoins. Og det sagde jeg ja til. Og det er et stille og roligt udviklende samarbejde, og det, som jeg egentlig gerne vil sige med det er, at jeg selv bliver klogere på både memecoins, men også på sådan helt specifikke ting, der foregår, ligesom de popper op, ligesom med den her artikel, og jeg deler det med dig, og det kan jeg virkelig godt lide. Først og fremmest vigtigt, der er ikke noget af det, som jeg deler, der er rådgivning, der er ingen garantier, så gør det, der er research, og næst investering er risikofyldt, kryptovaluta-investering er mere risikofyldt, og memecoin-investering er endnu mere risikofyldt. Og så lad os gå i gang. Se, den her artikel, jeg har taget hovedpunkterne fra den og skrevet dem op på dansk, så vi kan gå dem igennem sammen her. Der er 7 vigtige punkter. Den første her, det er, at der er en rekordstor kapitalrejsning med Premium. Sharplink Gaming, og de hedder BET på Nasdaq. De rejser $76,5 millioner gennem et aktiesalg til $17 per aktie. 12% over markedsprisen. Og det, der skrives i artiklen, det er, at det er sjældent i krypto- og digital treasury-verden, at nogen rejser kapital til overpris. Det næste, vi har stående her, det er, at der er sådan en unik 90-dages Premium Purchase Contract. Jeg tror, det er den, vi har her. Og investorerne får ret til at købe yderligere 4,5 millioner aktier til 17,5, en 19% premium. Og hvis hele kontrakten udnyttes, så kan Sharplink hente $155 millioner i alt. En ny måde at tiltrække kapital og benytte eksisterende aktionærer. Så er der et punkt omkring strategien her. Mere ETH per aktie. Co-CEO Joseph Chalom, tidligere BlackRock, og ham havde vi fat i en af de seneste videoer også, han siger, at målet er at øge antallet af ETH per aktie. Sharplink vil simpelthen eje mere Ethereum for hver udstedt aktie, så værdien stiger i takt med ETH-prisen. Og fokus, det er punkt 4 på tillid og institutionel adoption. Chalom kalder det et langtidsorienteret treasury og understreger, at både private og institutioner nu accelererer brugen af Ethereum i stablecoins, DeFi og tokeniserede aktiver. Kort sagt, Ethereum er ikke længere et eksperiment, det er infrastruktur. Og det havde vi fat i også, da vi talte ned i dybden omkring DAS 2025, det her finansielle forum, som lige er afholdt i London. Punkt nummer 5. Kapitalen skal bruges til at udvide ETH treasuryen. De nye midler skal forstærke Sharplinks beholdning af Ethereum og udbygge firmaets rolle som en af de største ETH-holdere i verden. Det vil altså sige, det som der er ved at ske nu, det er lige kort mit perspektiv på det her, fordi vi har set det her med Bitcoin Treasury Companies, vi har set det med først Bitcoin ETF'erne, så Bitcoin Treasury Companies. Nu ser vi det, først så vi ETF'erne eller Ethereum ETF'erne, nu ser vi det med ETH Treasury Companies. Så det korte og lange i det her, det er, at der er mere og mere opmærksomhed på Ethereum nu. Det har jeg sagt de seneste 3 år på Kryptokanalen, at det er den anden bølge. Og vi begynder at se virksomheder, det her det er ikke den eneste, men som begynder at have interesse i simpelthen at have et formål, og det er at investere i Ethereum. Og vi skal ikke glemme, hvad Ethereum angår, der er også et limit på, vi skal ikke glemme, hvad Ethereum angår, at jo mere det bliver brugt netværket, så jo mere bliver der brændt Ethereum, det vil sige jo færre Ethereum bliver der tilgængelige.
Og inden vi lige tager de sidste 2 punkter her fra artiklen, så meget gerne, hvis du kan lide videoen bare en lille smule, så giv den et like. Og også meget gerne, hvis ikke du er med ved en helt ny lille kanal, så tryk endelig på abonner eller subscribe. Og hvis du vil se, når der kommer en ny video, få en notifikation, så tryk på klokken. Godt. 6. budskab fra artiklen her, det er budskab fra DAS 2025. Og det budskab, det hed, skal vi se om den er med her også, det er den måske, ja det er den vi er på nu. Det budskab, det hed simpelthen Flight to Quality. På den her Digital Asset Summit, som det hedder, det er DAS 2025, der gentog Shalom sit budskab fra scenen af. Næste fase handler om kvalitet, ikke om hype. Han mener, at institutionelle investorer nu søger stabile, værdiskabende aktiver som Ethereum og ikke spekulative tokens. Se, det han siger her, det er lige mit lille perspektiv på det, det er, at det er også det, jeg har talt om, det er det, som jeg gør for dem, som er med i mit univers, at der findes så mange kryptovalutaer. Det seneste tal, jeg hørte, der er over 40.000 af dem i dag. Og reelt set, så de største del af dem her, måske er vi helt op på 95-99% af dem, de er ikke noget værd. Og det er lige præcis det, som han taler ind i ved, at investorerne, de leder altså efter de kryptoprojekter, som der har værdi. Og så det sidste ting her, det er det sidste punkt. Kursen eksploderer. Hold godt fast. Det er nok det, vi har her. Plus 435% på 6 måneder. Sharplings aktie er steget 435% det seneste halve år. Selskabet er nu et fyrtårn for Ethereum-baserede treasury companier og strategier, og deres succes kan sætte gang i en ny trend. Virksomheder, der bruger ETH som hovedreserve. Se, det her er spændende, men det er samtidig også det, som jeg har talt om gennem de seneste 3 år, og det er den evolution, som vi er fuld gang med. Det her, det var dagens artikel, som jeg har gennemgået med dig, dagens nyhed, og det er lige præcis det her med, at Sharpling, de har rejst 76,5 millioner til køb af Ethereum. Jeg synes, det er virkelig interessant. Lad os dykke ind i dagens memecoin her, og vi har den her, Bitcoin Hyper. Vi tager en hurtig gennemgang af den. Jeg sørger for, at der er et link ned under videoen, så kan du selv gå ind og kigge og læse mere, hvis du vil det, og hvis du vil købe Bitcoin Hyper, eller Hyper som den hedder, så kan du også gøre det. Og du kan læse op i toppen op om alle de forskellige ting, der er omkring Hyper, og du kan også, der er flere knapper her, hvordan du kan købe den, både med krypto, med kort og med sol. Presale, altså live, og vi kan se fra gang til gang nu faktisk, så ryger staking rewards nedad. Så nu er den på 79%. Det er stadig en fornuftig, det vil sige, hvis man låser sin Hyper, så får man 49%. Og hvis man sammenligner med en bankrente, så er det i hvert fald rimelig højt. Men det betyder altså, det har jeg lært nu, at jo før man kommer ind, jo højere er staking rewards, i hvert fald på nogle af de her, det har der været på Hyper. Og den anden ting, det er det, vi lige kigger på kort her, det er uret hernede, at lige nu koster Hyper 0,013125, om 7 timer og 6 minutter, så stiger den pris. Så det, og det har vi fulgt i videoerne her, så egentlig meget interessant, men den starter på et højt stake-niveau, så jo før man kommer ind, jo højere staking reward får man, og jo før man kommer ind, jo lavere pris køber man den til. Så dem, der har købt den tidligt, de har allerede hvis de har låst det, så får de høje procent, og de har fået den billigere. Det er i hvert fald i presale-perioden her, og som du kan se, der er rejst 23.951.856 $US til Hyper. Gå ind og kig på den, linket er nede under, hvis du er interesseret i den. Det var det for den her video. Vi ses i næste video. Hej med dig.